Hej og velkommen til WordPress. I dag der skal vi lære, hvordan man bruger WordPress sammen med den skabelon, der hedder Divi, og hvordan man bruger Divi-builderen. Så her har jeg en hjemmeside, jeg har lavet for en kunde, og det er sådan en relativt simpel hjemmeside, og dem af jer, som godt kender til Divi, der vil I kunne genkende den meget karakteristiske blå knap, der er hernede, og den blå farve. Så nu logger vi ind her. Og med WordPress, der skriver man altid wp-admin, altså wp-admin. Og herinde der er der en e-mail og et kodeord, som allerede er tastet ind for kunden her. Så jeg logger ind. Og jeg har sat kunden til at være en redaktør. Det vil sige, at WordPress kommer med forskellige brugerindstillinger, så det kan deles op. For eksempel, der plejer i WordPress at være en menu herude, der går længere ned, men den er ikke med her, fordi at det er for at gøre det nemmere for kunden, så man ikke ser alle de her uoverskuelige menuer, hvor der er tonsvis af indstillinger. Nu vil kunden gerne redigere en side, så vi går op i det element, der hedder sider, går vi ind på alle sider, og herinde der får vi et overblik over alle de sider, der er. Når man ser navnene, forside, kontakt, om karriereboost, så er det navne på siderne. Men når der kommer sådan en bindestreg foran navnet, så betyder det, at det er en underside til en anden side. Det kunne eventuelt være, at det er en drop-down menu. Og jeg kan vise jer et eksempel her. Nu højreklikker jeg på den her, så åbn link i ny tab, så får jeg en ny tab heroppe i toppen. Som I kan se herinde, så står der vi tilbyder. På hjemmesiden, der er der en, som vi også kalder det på engelsk, en drop-down menu. Der står her det sælgende CV, den personlige ansøgning, den overbevisende samtale, kurser for virksomheder. Og det er altså menupunkter. Men det er under menupunkter for vi tilbyder. Som I kan se her, så står der de samme navne her, den overbevisende samtale osv. osv. Der er bindestreg foran. Og hvis jeg nu klikker på den første, så kommer jeg ind og ser overblik over, hvordan siden kunne sættes op. Det ser selvfølgelig lidt anderledes ud ved den overbevisende samtale her. Jeg går ind her, den overbevisende samtale. Det ser selvfølgelig lidt anderledes ud på selve hjemmesiden, end det gør her, hvor du redigerer hjemmesiden. Og det er fordi, at hvert element er delt op, og det kan man også gøre i det her redigeringsværktøj, der er til WordPress, som hedder, det kaldes for, på dansk hedder det Divi-byggeren, men på engelsk kalder man det Divi-builder. Og det er en ret intuitiv og godt program til det her. Så hvis jeg nu gerne vil, ændre overskriften, lær at sælge dig selv, og jeg gerne vil ændre den overskrift, jamen så har vi heroppe i toppen en overskrift, modulindstillinger, trykker vi på de her 3 streger, som også bliver kaldt for en burger-menu. Og så kommer der en firkantet boks op, som er et tekstmodul. Og herinde står der, lær at sælge dig selv. Og så kan man jo skrive videre utrolig godt. Og så hernede i bunden, der trykker vi gem og afslut. Og så endnu en gang, så skal man ude i højre side af selve WordPress, der trykker man på knappen opdater, der er sådan en blå en her. Så er der sådan en, der loader os noget rundt, og så bliver siden opdateret. Og så står der heroppe i toppen, man får ligesom en bekræftelse på, at nu er siden blevet opdateret. Så står der side opdateret, se side. Så kan man selvfølgelig trykke på siden her. Og så står der, lær at sælge dig selv, utrolig godt. Og så kan vi jo så sammenligne det med den gamle her. Jeg lukker så den gamle ned, og det her det er så sådan siden ser ud nu. Hvis man er lidt i tvivl om, når man er det egentlig blevet lavet rigtigt, ser det godt ud, så kan jeg trykke heroppe i toppen, hvor man kan skrive på adresselinjen. Trykker jeg på enter-knappen, og så viser den siden igen. Hvis man stadigvæk ikke, ligesom hvis man måske er lidt
hvad hedder det der? Naiv eller godtroende, ikke? Hvis man er lidt skeptisk på det her program, så kan man op i højre hjørne, så kan man logge ud. Og i teksten her, kan man kan trykke hernede tilbage til Karriereboost, og det er så navnet på selve hjemmesiden. Den vil så have det navn, som din hjemmeside har. Kommer vi til forsiden, går vi ned til den overbevisende samtale, og så står der lær at sælge dig selv utrolig godt. Og det vil sige, at den ændring, vi har lavet på hjemmesiden, den ligger nu ude på internettet. Nu vil jeg gå ind og redigere det igen, fordi jeg tror ikke, at kunden kunne tænke sig, at jeg har ændret noget på kundens tekst. Så alle sider. Men i stedet for at jeg nu gør det her, så kan man også redigere hjemmesiden på en anden måde. Og det er en del af Divi-builderen. Og der gør vi det, at vi trykker herop på op på navnet eller besøg websted. Og herinde, der finder vi den hjemmeside, den side, vi gerne vil redigere, og det er den overbevisende samtale. Og så heroppe i toppen, der er sådan en, der hedder Aktiver visuel bygger. Den trykker man så på. Og herinde, så loader den simpelthen visuel byggeren. Og det vil sige, at den deler selve siden, ikke menupunkterne, men kun altså selve siden op i moduler. Hvis jeg nu starter fra bunden af, så kan man se, at der er en menupunkt hernede. Jeg kører lidt op her. Jeg kan også sætte musen herude. Så deler den tingene op i rammer. Og den viser kun de rammer, når man sætter musen bestemte steder på siden. Men det vi gerne vil redigere, det er selve overskriften. Og det er alle de små grå felter. Ikke de grønne og heller ikke de blå. Fordi alt er delt op i rammer. Så lær at sælge dig selv. Jeg klikker et sted på teksten. Og så kommer der sådan en blinkestreg, så vi kan skrive. Og jeg vil gerne slette teksten. Lær at sælge dig selv. Som vi kan se her, så er teksten centreret. Så jeg kan med min mus markere teksten. Og så trykke på den her teksttilpasning. Og så kan jeg vælge, om den skal være højrestillet, eller venstrestillet, eller højrestillet. Eller om den skal fylde det hele, hvis det er en lang tekst. Eller den skal være centreret. Jeg vælger, at den skal være centreret. Og så, når jeg ligesom er tilfreds med det, jeg har lavet, så trykker jeg hernede på den lille boks. Der er sådan en rund cirkel hernede. Udvid indstillinger. Trykker jeg på den. Og så ude i højre side, der er en gem-knap. Den trykker jeg på. Og så afslutter jeg mit visuelle bygger. Og så nu har den opdateret siden. Og når man så er færdig med det her, så skal man altid huske at logge ud for rent sikkerhedsmæssige ting. Man kan aldrig nogensinde vide, om ens computer er blevet hacket eller overvåget eller noget, så man husker at logge ud. Tilbage til Karriereboost. Og så vil vi gerne se vores ændring. Den overbevisende samtale. Lær at sælge dig selv. Og lige nu der bruger jeg den, der hedder Google Chrome. Og som er den browser, jeg bruger. Og den er rigtig god til at teste, hvis man gerne vil finde ud af, om hjemmesiden den er mobiloptimeret. Og det jeg gør, det er, at jeg trykker på F12. Og så får jeg sådan en sjov menu ud herude, som deler hjemmesiden op i koder. Det er ikke det, vi skal tænke på. Men jeg sætter den til at vise eksempelvis, lad os sige iPhone 6. Og nu viser den hjemmesiden som et eksempel på, hvordan det vil se ud, hvis hjemmesiden er på en iPhone 6. Og så kan man se, hvordan menupunkterne er her. Så tager vi det sælgende CV. Og så viser den hjemmesiden sådan her. Jeg slår det fra igen. Så det var det for i dag. Så jeg håber, I har fået noget ud af det, hvordan man bruger Divi-byggeren, og hvordan man navigerer rundt i det.